Det her, det bliver uden tvivl en meget anderledes rewards video, og jeg må indrømme, at jeg ser utrolig meget frem til den. Fordi i dag, der skal jeg nemlig åbne to gange rewards for mig selv. Det tror jeg alligevel aldrig, jeg har prøvet før, fordi jeg har simpelthen billedet på min main account, som jeg er på nu. Og så har jeg selvfølgelig set Dinos og Sibble, hvis I ikke har, så begynder at tjekke de andre episode ud. Det var der, vi spillede de fleste Food Champs kampe, fordi på den her account, der er sådan, okay, jeg skal bare spille lidt kampe trods alt. Så jeg kan få nogle wins, i hvert fald blive kvalet til næste VL. Og det blev jeg. Plus lidt mere, fordi vi har nemlig fået det her Food Champions spillervalg, netop fordi vi er ramt til minimum 10 sejre. Det giver altså player pick fra det seneste team of the week. Vi har allerede Depay på den her account, så ham behøves vi ikke, men lad os se, hvad vi får for at ramme de minimum 10 wins. Absolut ingenting, det er jo fair nok. Vi tager en Arduino. Det er fint, det kan vi leve med. Nu ser baggrunden så virkelig irriterende ud, det kan jeg altså ikke leve med, men sådan det. Og så ellers i dag, så må jeg indrømme, at jeg ikke rigtig har de store planer, fordi i dag er torsdag, ikke også se Prompax, det er der ikke rigtig noget af. Tingepax, der er ikke rigtig noget, fordi i dag er dagen, hvor man bare går med den der spænding. Fordi i morgen går den løs, Team of the Year. Man forventer, at altså, den kommer i hvert fald i morgen, om de så kommer også, altså om de kommer i packs, det ved man ikke. Men det vil ikke give mening at udgive Team of the Year sådan, her er kortene, men ikke lægge det med packs. Det kan være, det kun er forsvarsspillere, det kan være, det kun er angriber, det kan være, det kun er midtbane, who knows. Men i hvert fald i morgen er Team of the Year, derfor sidder jeg ikke med sådan en, jeg skal ind og åbne min packs og så videre, fordi det gør jeg ikke. Jeg vil nok heller ikke anbefale til jer. Jeg er normalt ikke typen, der gemmer packs. Det ved jeg også godt. Men lige i dag, der kan jeg ikke desværre se den store grund til at åbne. Simpelthen bare fordi, hvis du venter 24 timer, så eller i det her tilfælde 30-ish timer, så kan der være en altså, reel chance for at pakke en time ud i jer. Hvorfor ikke bare tage chancen? Vent. Fordi jeg får to megapakker og en 50k pakke, ikke så mange coins, fordi jeg fik nemlig guld 3 på den her account. Og det giver altså to player picks og team of the week. Det er ikke det værste, vi har set. Der er nemlig nogle gode. Der er en Ben Yedder, som jeg ser frem til. Pogba, næsten den, der går for mest, tror jeg. En lille, ikke dig. En lille cheeky Insigne, ellers lidt Premier League, og desværre sådan en del middelmådig. En Dumbbell går nok også for lidt. Jeg kommer ikke til at forstå, hvordan Alisson, Luke Shaw eller Aubameyang ikke er på. Grunden til, at jeg faktisk ikke valgte at stoppe ved 11 wins, jeg kørte hele vejen op til 14. Jeg spillede 45 kampe sidste weekend. Jeg var sikker på, at Aubameyang ville få en inform. Altså, Aubameyang lavede to mål, så hvordan han ikke er kommet på, det fatter jeg slet ikke. Men EA vil nok bare ikke have, at man skal have fokus på Team of the Week, når der også er Team of the Year eller et eller andet. Men ja, de packs vi så får. Jeg har ikke et behov for at åbne dem. Det ødelægger lidt, ja, meningen med en rewards video. Men jeg kan så sige, at så får vi bare, vi får ekstra playpick, og vi får forhåbentlig også noget andet content, jeg trods alt kan vise jer. Det kan også være, at jeg lige pludselig falder i, men det er bare dumt at sidde og rådgive folk til ikke at åbne, og så selv åbne, hvis det ikke er mening. Men de her to playpicks, hvis vi lige kan hæve Pogba eller Benjetta hjem, så er det fint. Får en 84, og Bonna, ja. De her playpicks, hvor vigtige er de egentlig, er spørgsmålet. Fordi de her, de er jo fuldstændig ubrugelige. Så vi snupper ham her. Så gemmer vi de to, som I måske ved. Og hvis jeg kigger godt efter de sidste sådan 30 sekunder eller sådan noget. Så har vi fået tre røde spillere. Hvilket nu betyder, at jeg endelig kan lave en Food Champions luksusopgradering. Det vil så sige, få et playerpick med tre spillere, hvor alle er minimum 86 rated. Det er ligesom min måde at gøre op for, at I ikke skal være vidne til de 50k og de 100k packs, der nu kunne komme. Jeg vil hellere vise dem under Team of the Year, og I håber, om jeg så kunne pakke en Team of the Year. Men så får I så sandelig også mulighed for noget andet lækker content i form af den her pakke. Men jeg kommer til at være irriterende. Jeg kommer til at vente lidt. Sorry. For det første skal vi kigge på holdet. Vi fik Memphis ind. Brugte ham ikke så meget som jeg håbede på. Hans svage fod, den var virkelig dårlig. Det frygtede jeg for. Men ellers er han faktisk decent. Men fordi jeg bare skulle igennem kampen, jeg bare skulle have rage quit, så var det bare en barpøver. Ronaldo carry. Den her Mbappe, den er simpelthen for god. Men om jeg sælger ud, det er bestemt mulighed. Jeg vil rigtig, rigtig gerne have en Team of the Year med det samme. Hvem det så skal blive, det ved jeg ikke. Man kan sige, at jeg har tre spillere herude. De er untradable, de er hollænder, dem kan jeg sagtens bare beholde. Men hvis jeg kan få, om det så skulle være Kimmich Team of the Year, om det skulle være Neuer Team of the Year. Alfonso Davies bliver nok ikke rigtig worth, men I forstår, hvad jeg mener. Bare en eller anden Team of the Year. Det vil jeg så gerne have. Men nu må vi se, hvad jeg gør i weekenden. Jeg er tilbage på spil på den her account. Om det bliver med det her hold, det må tiden vise. Det kan godt være, at jeg starter med det, men så ændre i løbet af weekenden. Det kan også være, at jeg sælger Ronaldo, eller sælger Mbappe bare. Så jeg har lidt ekstra coins at gøre godt med, fordi under Team of the Year, der vil jeg meget gerne bare flække diverse upgrade packs afsted. Men jeg kommer nok også til at lave en Team of the Year pack opening. Men jeg kan sige, rival packsene for den her uge, det burde ikke. Nej, præcis. Vi fik legit ingenting. Hold op. To sjældne Electrum spillerpakker. Well, jeg tror faktisk, det var sådan, jeg fik Mike Loney. Så det er så ikke det vilde content, vi går glip af her. Det var rang 4 eller sådan noget. Ja, okay, og to megapakker bare. Men jeg tænker, inden vi hopper tilbage, går over på Dinos Simple accounten, så tænker jeg, at vi lige snupper et 86 player pick. Fordi det kan selvfølgelig ændre rigtig, rigtig meget, hvis jeg får en, jeg kan bruge.
en Rashford, et eller andet. Men jeg vil lige hvis jeg sagde, at mit fokus lige nu, det er så meget på Dino Sible. For det er ikke rigtigt, fordi rewards ender det store her på. Den her account, den er så god, men den er også bare pay to win. Så hvis jeg ikke får noget godt, jamen hvad så? Så tilføjer jeg points, og så kan det være, at jeg får noget godt der. Dino Sible, det er sådan, der kræver det godt packlock. Eller det kræver, I kommer med gode SPC'er. Men en 86 plus upgrade, det kræver også godt packlock. Det håber jeg har. Vi indsender, og jeg tror, det er min tredje i år. Det har ikke været alt for kønt indtil videre. Så kan jeg tredje gang være lykkens gang? Jeg forventer det ikke. Der plejer sjældent at ligge noget her i. Undtagen en målmand og Parejo og andre fra Spanien. Så hvad siger vi i dag? Er vi i gavehumør? Dagen før Team of the Year. Rashford, Ronaldo, et eller andet. Og hold da op. Jeg har hans 85. Den er virkelig god. Den her, den er endnu bedre. Det bliver godt nok 386 rated, det er selvfølgelig lidt uheldigt. Men Chucky Lozano, det er ikke uheldigt overhovedet. Det er så altså back to back, jeg får et player pick til en værdi af 200.000. Og her, det er hans tredje inform, det her. Hold da op. Nå, men det var fint at bruge hans 85, mens det varede. Vi får hans 86. Og det kan jeg overhovedet ikke klage over. Og det er også bare højt lav work rates. Jamen, hvor er det smukt. 98 IP, 97 adrenalin. Åh, det bliver ulækkert. Men velkommen til holdet Chucky. Endnu et vanvittigt player pick. Back to back vanvittige player picks. Første buy, han har skillsene. Og Lozano, han har det, du skal have. Især med den nye patch. Der er det bare sådan, hvis du bare kan få mulighed for bridge med ham. Pace derudaf. Perfekt. Så vanvittigt. Så kan jeg jo lige vinke farvel til dig. Det var godt at bruge dig. Og så siger vi goddag til upgraded version. Let's go, Lozano. Ja, vanvittigt. Videre til Dino Sible. Men det her, det har jeg virkelig set frem til. Vi må dog vente lidt med packsene, hvilket selvfølgelig er ærgerligt. Og ja, man kunne næsten kalde den her del af videoen for episode 11 af Dino Sible. Det gør vi dog ikke. Men hvis I fulgte med på stream og så videre, så vil I vide, vi clutchede op, at vi fik simpelthen guld 1. Vi tabte dog den sidste kamp for Elite, men det vil altid være svært. Men simpelthen at få guld 1. Første uge, lad os bare sige, det havde jeg ikke regnet med. Det her, det er simpelthen holdet, jeg har brugt, og det er godt til, der er bestemt mulighed for upgrades. Overvej, hvis jeg fik Pogba, hvis jeg fik Ben Yedder. Der er spillere, jeg kan bruge, og der er også muligheder allerede nu i ender i hold. Jeg skal bare lige se, hvordan jeg kan få det til at gå op. Hvis jeg bare kunne pakke Kasper Schmeichel eller sådan noget, det ville virkelig være lækkert. For så kan jeg bruge Douglas Costa til link til Alfonso Davies på venstrekanten eller sådan noget. Hvis jeg for eksempel kunne smide hentager, hvis jeg bare kunne købe sådan noget Bundesliga noget. Det tror jeg faktisk, det har jeg lidt overvejet at gøre, fordi at jeg har allerede nu, der har jeg også Klostermann liggende i klubben. Så jeg kunne køre sådan noget Costa til Davies til hentager til Klostermann. Jeg er ikke sikker på, at jeg har en keeper, så det er lidt et problem. Men har jeg to icons, det hjælper trods alt rimelig godt. Men det var det her hold, der skaffede mig gullet. Jeg klager slet ikke. Hvis I er i tvivl om, hvordan jeg fik Michael Owen. Ja, han er simpelthen pakket i en 30k pack, og han har utrolig gode stats. Og det er lidt uheldigt, kan man sige, at pakken spiller som Michael Owen, fordi det giver så mange spørgsmål. Da han netop er en af de få, der har en prime icon SBC. Så der er rigtig, rigtig mange af jer, der tror, jeg har lavet Michael Owen. Men det er sådan lidt, hvorfor i alverden skulle jeg nogensinde lave Michael Owen? Det vil ikke give nogen mening. I kommer aldrig nogensinde til at se mig lave en SBC med en 3-stjernet skiller angriber. Det kommer aldrig nogensinde til at ske. Men at pakke en, det kan jeg godt klare. Så Prime Mike Lone, første Prime Mike, jeg har pakket. Jeg vil næsten sige nogensinde, men jeg ved det faktisk ikke. Untradeable, men han har gjort det rigtig rigtig godt. Robben har jeg bare ikke fået det optimalt ud af, og det ærger mig virkelig, fordi jeg ved, hvor god han er. Men manden, der skal carry, det er ikke Dos Santos, selvom han er kommet fint ind. Det er ikke Gravenberg, det er ikke Wijnaldum. Det er selvfølgelig Ronaldinho. 86 mål, 49 kampe med 29 sidste oveni. Det er også definitionen af carry, vil jeg sige. Uden ham er ikke guldet. Ikke engang tæt på elite. Vi havde nok været nede i sådan noget, i hvert fald guld 2. Hakimi, Hintzerker og et eller andet. Jeg tror det også, har vi fik vores 3 player picks for henholdsvis 10, 16, 22 wins. Og ja, nu har vi altså 250.000 coins at gøre godt med op til Team of the Year. Altså vi er lige før, vi snart kan lave icon packs og så videre. Men nu må vi se, hvad vi bruger coinsene på. Det kan også være, der kommer gode Team of the Year spacere. Men først, så skal vi se, kan vi få et player pick, der kan bruges? Sandsynligheden er langt større på den her account. Det er derfor, at de her player picks, det betyder langt mere. Og modsat main account, så er der 4 muligheder i stedet for 3. Men stadig kun 2 spillere i alt. Så lad os se, Benjetta Pogba. Game Changer, Insigne også god. Tillemans, vi har godt nok utrolig mange CM's. Men det er selvfølgelig et fint, fint kort. Han er ikke verdens hurtigste, han er ikke verdens bedste til at forsvare. Men, og så er jeg 6 dage ældre end ham. Ja, okay, tag den, Tillemans. Men 5-stjerne svag på 4-stjerne skills. Og det grønne link til Ndidi er en mulighed at bruge. Men nu må vi lige se, jeg synes vi har så mange gode. Er han bedre end, Gravenberg? Og Wijnaldum, det har jeg lidt med tvivl om. Men han er god bolden. 5-stjerne svag på, det kan jeg ikke godt lide. Så ved siden af Ndidi kunne det måske fungere. Det kan vi lige se på. Tillemans, det er godt, han kan bruges. Muligheden er der. Det ved jeg ikke rigtig, om den er ved nogen af jer. Så skulle det være komponisten. Ej, okay. Han kører en 3-2 kombination. Middel work rates. Ellers fine stats. Hvis han var lidt hurtigere, så kunne vi snakke. Fordi han linker jo sjovt nok både til Gravenberg, til Robben
til Kleiber. Han linker lidt til det meste. Du er ikke en mulighed. Du har samme ko... Ej, nej, nej. Du er 1,97. Det er ikke FIFA 14. Jeg slår ikke indlæg. Og de andre kan vi ikke rigtig bruge. Vi tager Coop Miners. Og ja, vi får godt nok igen nogle CM. Vi mangler ikke rigtig midtbanespillere. Det der, det kunne godt være bedre. Skal vi se, hvad ligger vi i? Vi ligger kun i anden liv her, som vi har... Jeg har ingen anelse om, hvad vi får i Rivals Rewards her. Er det godt? Ah, nej. Er det bare 4,35 KPX? Vi tager selvfølgelig en tradable. Skal vi se. Vi får alligevel rang 2. Okay, det er 4,35 og 4,15 K. Jeg skal op i første div hurtigst muligt. Anden division er da tragisk. Det er faktisk lige før, jeg tror, det er tredje div. Hvis jeg startede ugen i tredje div, det kan faktisk godt være, at jeg gjorde det. Det ved jeg ikke. Men den her uge, der tilmelder jeg mig ikke. Det bliver først næste uge, vi skal spille på den. Den her uge, der er det main account. Men i løbet af weekenden, der kan jeg sige, PX, det har vi da trods alt. Og der skal det nok... og grindes for et eller andet swap, halløj. Blandt andet, så ser jeg utrolig meget frem til under Team of the Year, og skal åbne den her base med 25 spillere, der alle over 83 rated. Uha, der må godt ligge en Team of the Year i. Vi mangler dog lige to swaps for den. Det kan være, den episode kommer ud i næste uge, hvis jeg lige får grindet dem igennem. Men ja, 250.000 coins. Et ganske stabilt hold, hvor der nok bliver ændret lidt. Nu ser vi. Det kunne være, at vi kørte en Thielemans en Didi midtbane. Med noget Bundesliga forsvar og så videre, så det kan jeg lige kigge på. Det finder jeg ud af næste gang, jeg laver Dinos Disciple, fordi jeg har ingen anelse om, hvordan det her hold skal se ud. Og så vi har lige lavet Dos Santos. Altså, vi vælter i spillere, og det er fedt at have sådan et, hvad kalder man det, et luksusproblem. Selv Valverde har ikke fået spilletid, Sissoko har ikke fået spilletid, og Maui har ikke fået spilletid. Det er et godt hold. Hvor meget bedre det blev end Thielemans, det ved jeg dog ikke. Ja, det ved jeg, vi er nødt til vejs ind i den her video. Jeg kan lige se nu, at der er lidt tekniske problemer i forhold til, at lyd og sådan noget skal være i seng. Men allermest cam og gameplay bliver det så. Så det bliver nok, har nok været lidt forfærdeligt at kigge på. Sorry for det. Men ja, hvis I trods alt kunne lide videoen, selvom jeg skammede lidt for packs. I fik dog en masse play picks. I fik en 86+, som var fremragende. Hvis det var noget, I kunne lide, smid et like på den. I må, ja, have noget rigtig godt held under Team of the Year, som kommer her i morgen. Subscribe selvfølgelig, hvis I er nye, og ses vel bare igen næste gang. Hej.